ved floden Aude, der løber igennem den lille by Axat, der ligger i Languedoc, højt oppe i Pyrenæerne. Vi har boet en hel uge på det lille hyggelige Hotel Axat, og blevet forkælet af Gert og Chéri. Og så har vi malet en masse rigtig dejlige akvareller. Vi har været rundt og se Pyrenæerne og smale rundt omkring forskellige steder, også i små, hyggelige bjerglandsbyer. Nu skal vi til det sidste. Rundt omkring mig sidder eleverne og maler de aller sidste akvareller. Jeg skal også lige nå at male lidt, inden vi skal have piknik. Og så er det slut for denne uge. I løbet af de sidste 8 dage har vi været rundt og male og ude at se de fantastiske Pyrenæer. Her er vi oppe i en lille by, der hedder Caille, hvor vi får undervisning i det fri. Det er de 3 grundfarver, som man hele tiden kan blande i den blå, eller i den grønne, når I vender jer om og kigger ud på alt det grønne der, ikke? Så prøv at se, der er nogle af træerne, hvor I tydeligt kan se, at de tilhører den gule farvefamilie, fordi den er mere gulgrøn. Ja, men jeg har lige spist alt det mad der. Jeg prøver faktisk. Jeg skulle aldrig være det, for der er nogen, der gad. Selvfølgelig handler det om at lære at male, men det handler også om at have det hyggeligt sammen og se på alle de spændende motiver, der er rundt omkring i det sydfranske. Ja, det kan jeg gøre. Kan du gøre det? Ja. Det er sådan en af mine meget syge. Jeg går det faktisk godt af. Som du kan se, havde vi en dejlig tur. Hvis du har lyst til at prøve at komme med mig ud og male, så synes jeg, du skulle tage og kigge på min hjemmeside, hvor du kan se mere om de ture, jeg har til efteråret.